Det er fredag og tid til den årlige julefrokost på afdeling Hampen. Det lokale orkester spiller op til dans. Det er Kramnitze-bandet Lollandau og Fallstammers, der trykker den af i festsalen. Så Delaney, er du stiv eller hvad? Hej Dennis, ikke endnu. Jeg tror sgu selv, jeg er ved at være der, men jeg er pænt varm i kjulen. Jeg går med Constance knøj på, hvis du forstår sådan lige. Jeg tror lige, jeg holder lidt igen til at starte med. Tove skulle gerne bibeholde hendes fascination af mig, så jeg kan få hende med på en sialer senere. Ej, Delaney, mand. Om du så havde pisse i bukserne og havde bræk på rustingstøvlen, så tror jeg stadig, hun ville se dig som prins Valiant. Så slap nu af, Delaney, mand. Ja, ja. En enkelt kan vel ikke skade, så... Sådan skal lede, mand. Jeg giver en irsk fentanyl med sidevogn. Kom, homie. Kan hun forlå? Den der kunne blive væk. Jeg tror altså ikke, det er den sang, de spillede, Dennis. Ah, hold nu kæft, Delaney. Hvad rager det mig, mand? Vi skal feste, mand. Hvorfor? Ja, nu er det altså ikke, fordi jeg går op i penge og den slags der, men altså, er der nogen tillag for kommunen eller noget? Åh, jeg skulle høre, det smitter jeg på os, men jeg har lige været hernede, mand, i halv time. Man kan ikke engang huske at sige dagsnummer og sådan noget. Jo, det er mig herovre, der. Sig mig en gang, Tove. Må jeg spørge dig om noget personligt? Johnny ser sit snit til at ønske en sjæler, så han kan danse tæt med Tove. Tove? Ja, Johnny? Har du lyst til at danse? Altså med mig? Jamen, jeg tror, du aldrig vil spørge. Åh, kom her, min egen fuckboy. Skal du ikke med mig i kopirummet senere, frække dreng? Jo, det skal jeg så nok. Lidt senere, ikke? Tove? Tove? Vil du ikke nok spytte mig i ansigtet? Delaney. Hvor er du romantisk? Det tænder mig. Du tænder mig. Delaney. Faktisk fremprovokerer det min urinale trang, når jeg bliver opstemt. Jeg skal lige på toilettet. Jeg er straks tilbage. Skal jeg ikke lige gå med nu, mand? Nej. Du må vente. Her, min egen lille sukkerbobo. Ses lige om lidt, ikke? Okay, Buller. Der køber jeg 2 hypnolruser med udrykning til os. Hej så længe. Ja, men det er noget værre personale, røg, de har herovre, mand. Og husk toiletpapir, når du skal tørre sin røv. Jeg har godt nok lovet at være over i København for der ved midtiden, men jeg kan da godt se. Det trækker dig ud her. Men du sagde ikke så godt til mig. Så længe jeg lever. Åbner mystikkens kalenderlåge nummer 18.